Knæleddet er leddet mellem lårbenet, femur, skinnebenet, tibia og knæskallen patella. Ledfladerne er beklædt med ledbrusk, som gør, at fladerne glider let mod hinanden. Mellem lårben og skinneben findes to halvmåneformede bruskskiver, som kaldes den indre og ydre menisk. Meniskerne har en støddæmpende funktion, som bidrager til leddets stabilitet. Leddet stabiliseres af sideledbåndene, som sidder på knæleddets inder- og yderside, samt af forreste og bageste korsbånd, som er placeret centralt i knæet. Den hyppigste årsag til, at man vælger at lave en kikkertundersøgelse i knæet, er på grund af meniskskader. Der findes forskellige slags meniskskader, som giver forskellige slags symptomer. Det kan være alt fra smerter ved belastning, hævelse, strækbesvær til låsning af knæet. Hos yngre er menisken mere elastisk, og der skal derfor et noget større vrid til i knæet, før skaden sker. Hos ældre over 40 år går menisken lettere i stykker, eksempelvis hvis man sidder på huk. Operationen kan udføres i fuld bedøvelse, rygbedøvelse eller i lokal bedøvelse. Din læge taler med dig om, hvad der er bedst for dig. Operationsområdet vaskes med sprit og pakkes ind i steril papir. Lokalbedøvelsen sprøjtes ind i knæet. Der laves to små huller i huden. De er ca. 5 mm lange. Et artroskop, et smalt rør, som indeholder en kameraoptik, en kikkert, føres ind i knæet gennem et af hullerne. Saltvand skylles ind i knæet gennem en slange, som kobles til artroskopet. Væsken udvider knæet og hjælper på den måde lægen til bedre at kunne se og arbejde i knæet. Billederne fra artroskopet vises på en tv-skærm. Lægen undersøger nu knæet inden i ved at kigge på skærmen. En meniskskade kan i visse tilfælde repareres, men oftest klippes den ødelagte del af menisken væk. Med et instrument, en shaver eller en fattetang, som føres ind i knæet gennem et af hullerne i huden, fjernes den ødelagte del af menisken. Hvis man finder løs brusk eller ledmus i knæet, fjernes dette af lægen. Instrumenterne fjernes, når indgrebet er overstået. Hullerne lukkes med plaster eller sys, og der sættes en forbinding på. Afslutningsvis lægges igen lokalbedøvelse i knæet for at lindre smerte efter operationen. Lægen giver dig en grundig information om hele dit behandlingsforløb.